på den danske Elvis. Thank you.
eller sådan noget. Det er godt. Så, hvad hedder du? Hvor kommer du fra? Kastet. Okay, så kender jeg nok ikke lige. Vi snakker meget med Holly igen. Ja. Det går godt. Vi må bare lige snakke sammen. Når I sommer, så er der noget.